pig. Tror jeg har en dildo her i sækken. What the flip? Det er sikkert de skide nære. Christian, pas på! Hold så kæft! Jeg kan dufte perker. Vi skal ikke lege med nærerne. Jeg har ondt i maven. Jeg har et lille træk op i ærmet. Whippa. Fy for helvede. Malte sover i sin lune hule. Hvad er den? Altså, hvad sagde den? Prøv lige at melde dig. Hold kæft, han er dum. Og fed. Jeg er en stor farltiger. Jeg hader nærerne. Fuck det lort. Ved du det? Hvad sådan? De fucking nære. Fuck det lort. Men han er sort. Rippa! Ond sutnæse. Hvad fuck betyder en sutnæse? Læg dig til sove, lille fyr. Nøgdyret perle. Hvor? Står du og spiser mit lort? Du ved, hvad der skete sidste gang. Der stak med stor som Kenneth Bøh Andersen sagde, nære. Men det sjove var, Kenneth Bøh Andersen kunne slet ikke lide nære. Forstår du den? Jeg næbte op her i Hold din kæft, din fede smatso. Dildo? Jeg er en fin balletdanser. Og nære de der så... Hold min skejse! Jeg knipper over mange pakker for det der. Ja, lad os se lige, hvor heldig vi var, mand. Shababam! What the fuck? Ikke spis mig din Adam. Adam? Jeg har mange flere skies end det der. Mange flere. Jeg skal nok give dem din Adam. Så er du også bare at give mig dem. Inden munden den bliver fucking lyserød. Munden bliver sgu da ikke lyserød. Hold det kæft, din lille Adam, mand. Min far var en sørøver. Han dræbte mange små Adams, ligesom dig, mand. Lille ham.
Du kvælder mig, din Adam. Vil du have, jeg skal dø eller sådan noget? Giv nu slip! Hold da kæft. Hold kæft, hvor er jeg fjollet. Min dildo kan sidde så godt op i dit røve lige nu. Bare vældig at have forholdsforsnævring. Forholdsforsnævring er sgu ikke noget, man spørger med, men mere noget, man spærmer med. Forstår du det? Din lille Adam. Slap nu af, Bromis. Jeg prøver bare at hjælpe. Det eneste, du gør, det er, at du står og råber af mig. Har du lige fucking tisset ned på min fod, din lille Adam, mand? Det kan godt være, jeg hedder Malte, men det gør mig ikke mindre perker, din lille bøs. Fuck shit. Ham der bøsse. Er en lille luder, mand. Er bøs, mand. Du ligner min højre klunk, din lille nære, mand. Jeg fucking æder jeres race. Min mouse.